Guten Tag, meine Freunde. Joanna. Kiepen an, lieber Kiefen. Meine Freunde. Kom med. Driv det ind i mit univers. Vi mangler dig, Jonna. Sig nu ja. Grib chancen. Just from me. Kan du mærke det, Mowgli? Det er swinger. Es ist true. Was ist so Sachen? Kom med, Jonna. Vi har idéerne. Vi har showet. Vi har musikken. Du bliver hovedstjernen. Du skal med. Vi lægger verden ned. Vi tager på turné. Vi kører til Italien. Det er ikke noget problem. Og synger svensk. Kom, Jonna. Let's go. To the limit. All the way. Yeah. Du kan godt mærke det, Jonna. Spil med. What a show. Spil med på fløjten, Jonna. Trut. Trut. Vi har dig kær. Vi venter. Længsel og lidenskab på dig. Trut i fløjten, Jonna. Trut. Blæs i pipen. Turné. Stor turné. Let's go. Let's go. Kan du mærke det?